Hej, og hvad skal I? Jeg er lidt halvår siden. Hvad skal I lave? Hvad skal I lave? Kaste en sten efter Tushi. Okay. Godt, jeg tror, det gav lidt meget pæne. Jeg tror, jeg sætter på pause. Ja, nu er jeg med at tude. Come on, man. Ah! Du skal nok kaste efter Tobias, var en mening. Han står ikke engang tæt på, mand. Se, han hænger ham. Fortæl, hvad Kasper skal... Jeg skal hoppe ind i en bus, hvor der er cykelstativ op ad det. Det kan vi lige gå over og se. Det er altså cykelstativet, når han skal hoppe ind. Okay, kan du høre det? Ja, hvad er det, jeg skal? Hvad sker der sådan der? Shit, mand. Ramte du lige ind i? Ja, for satan da. Vil du have en hånd? Nej. Giv mig lige 2 minutter, mand. Jeg er altid lige på pause. Nej, ikke nu. Kasper, du skal give den her til min mor, hvis jeg ikke overlever. Okay. Ja, jeg skal hoppe ind i de her... Den der blomster tjørne. Er du klar? Prøv lige det. Der, op til bananen i stedet. Du overlevede ikke. Du tager den ind, Jutte. Ja, okay, nu skal jeg lave. Så prøver vi igen. Læg den der valgkast! Kast dig! Tæller. Bare jeg hoppede her, gør det ondt. Nå, kaster. Nu skal jeg prøve at hoppe længere ind. Ja, fedt! Længere det over i dag. Der er tårne derinde, mand. Okay, nu vil han tage lidt mere beskyttelse på, for nu vil jeg kaste dig ind i den. Beskyttelse hernede. Hvor var det, jeg skulle hoppe ind? Du skal bare hoppe ind i et sted, hvor der står der. Okay, han vil hoppe ind i, længere ind i bussen. Værsgo. Han er lidt blød. Du skal jo prøve at hoppe derinde. Om igen. Benene! De stikker igennem. Vi laver dækkeldoner.